I'm not surprised, motherfuckers. Surprise, surprise, motherfucker. The king is back. You wanna fight with boss? I wanna fight with real gangster. Det er tirsdag den 24. marts 2020. Velkommen til endnu en episode af MMA uden filter. Mit navn er Ehsan Feistad. Jeg er journalist med kampsport som speciale. Med mig i den her uge har jeg ingen af mine sædvanlige medværter. Nej, jeg sidder her helt alene på grund af den verdensomspændende coronasituation for anden uge i træk. Men det betyder ikke, at MMA uden filter går i stå. Nej, fordi det er vigtigt for mig, at jeg fortsætter og giver jer noget underholdning, så I kan tænke på noget andet end corona i de her tider. Jeg håber, I alle sammen har det godt. I passer godt på hinanden, I passer godt på jeres nærmeste, og I passer godt på jeres medborgere i Danmark og i resten af verden, så vi kan komme tilbage til en almindelig verden. Der igen. Og hvordan kan man gøre det? Det er selvfølgelig ved at følge sundhedsmyndighedernes retningslinjer og anbefalinger. Og i forhold til kampsport, så gælder det også at stoppe med al fælles kampsport. Jeg ser, der er nogen, der stadigvæk træner. Stop med det derude. Det er uansvarligt for at sige det mildt. Når det så er sagt, lad os komme i gang til det, episoden egentlig handler om. Lad mig lige prøve at give jer en dagsorden for, hvad vi skal lave. Til at starte med skal jeg tale med en af Danmarks bedste MMA-fighter. Jeg kommer tilbage lige om lidt til at fortælle, hvem det er. Herefter laver jeg hovedet på bloggen, hvor I har sendt mig nogle spørgsmål på Facebook og Twitter. Dem svarer jeg på. Og ellers er der ikke mere at sige, end at hvis du lytter på YouTube, så meget gerne like videoen og subscribe. Kun på den måde støtter du op om showet, men også om sporten, fordi folk skal ikke tro, at det er to voldspsykopater, der går amok på hinanden. Ellers så, hvis du lytter på Stitcher, iTunes eller Spotify, må du meget gerne give os en bedømmelse. Og ellers bare the word of mouth. Råb derud, MMA uden filter. Sig det til dine venner over telefonen. Tusind tak, venner. Lad os så gå i gang med det, det i virkeligheden handler om. Som jeg sagde tidligere, det er en af Danmarks bedste MMA-fightere. En af de største talenter engang, og en af de mest frygtindgydende af slagsen. Vi har ikke hørt fra ham i meget lang tid. Han har ikke kæmpet i snart 4 år. Hvem er han? Han er Mikkel Palo. Først og fremmest, Mikkel, vi har jo ikke set dig i buret siden juni 2016, hvor du kæmpede mod Chris Honeycutt og tabte ved Bellator stævnet. Og du er gået lidt under radaren. Folk har glemt dig måske en anelse. Jamen, prøv lige at fortælle folket, hvad er status på din MMA-karriere lige i øjeblikket? Altså, man kan sige, at jeg har jo været ude så lang tid, så det vil nok ikke være forkert at sige, at jeg ligesom er ude af gamet, ikke? Og jeg har jo gjort mange forsøg i løbet af de her 4 år, har jeg gjort mange forsøg på at komme tilbage. Jeg har været meget plaget af skader og har også været igennem en masse, hvad kan man sige, psykiske ting. Og det har taget lang tid at komme igennem. Nu vil jeg sige, at jeg er igennem størstedelen af det. Jeg har stadig nogle små ting, nogle små hurdles, men ja, jeg ved ikke rigtigt. Man kan vel godt sige, at jeg er retired, hvis man får at svare kort på spørgsmålet. Men jeg har dog tanker om at komme tilbage, vil jeg sige. Da du kæmpede den kamp i 2016, vidste du så på det tidspunkt, at det måske, at du siger, at du måske vil tage, vidste du så godt på det tidspunkt, at det måske vil være din sidste kamp i meget lang tid? Jeg vidste ikke, hvad der ville, altså jeg vidste ikke, hvordan det ville udvikle sig efterfølgende efter den kamp, men allerede op til den kamp, der var jeg så langt kørt ud med både skader, men også med stress, at jeg faktisk ikke rigtig kunne træne op til kampen. Hver gang jeg prøvede at gå ind og træne, så ville jeg sådan føle, som om jeg var ved at blive helt vildt forpustet under opvarmningen, og fik hjertebanken og følte mig svimmel og sådan nogle ting. Så op til den kamp, der prøvede jeg at træne lidt, og så måtte jeg stoppe med at træne en uge, og så prøvede jeg at træne lidt, og så fik jeg det dårligt igen, så måtte jeg stoppe med at træne. Og så endte det med, at jeg bare måtte trænede de sidste 2 uger op til, hvor jeg sådan ikke rigtig. Så jeg vidste godt, da jeg gik ind til den kamp, at jeg var ikke særlig godt forberedt. Og jeg burde nok slet ikke have gået ind til kampen. Jeg burde nok have meldt den fra. Men der er lidt sådan too tough for my own good type. Old school. Der er ikke billede på lige nu, Mikkel. Er du stadigvæk? Okay. Ja, men jeg kan huske allerede.
Jeg kan huske allerede, inden den kamp, du havde mod Chris Honeycutt i Bellator, som er din sidste kamp, der snakkede du jo om, at inden din korsbåndsskade et par år forinden, der havde du overtrænet. Du havde givet den lidt for meget gas. Du havde presset din krop og din psyke lidt for meget. Men at du den her gang havde slappet lidt af, gjort tingene lidt på dine egne betingelser. Havde du ikke det alligevel, eller hvordan? Hvornår var det? Var det op til Abus-kampen? Hvornår, kan du huske, hvornår op vi snakkede? Op til Abus-kampen, ja. Men altså, da du endelig kom tilbage fra din korsbåndsskade, så sagde du, at du havde lært af din tidligere kampe af måden, du gjorde det på tidligere, da du også var i USA, hvor du måske gav den lidt for meget gas, men nu er du begyndt at træne klogere og lytte mere til dig selv. Men det har måske så alligevel ikke været tilfældet, eller hvordan? Nej, det vil jeg sige, på trods af, at det er næsten lidt pinligt at sige, men jeg har simpelthen haft så svært ved at, hvad skal man sige, vide, hvornår nok var nok. Jeg har hele tiden været drevet af en eller anden ekstrem vilje til, at jeg bare ville fremad, ikke? Jeg tror faktisk også, da jeg kom tilbage fra korsbåndsskaden, så følte jeg mig ligesom ikke lige så god. Og det er igen sådan noget, der kan få en til, at så kan man tænke, nå, men så er det måske, fordi jeg ikke træner hårdt nok, eller jeg må tilbage i den der. Fordi nogle gange, hvis man har været ude i næsten 2 år, som jeg havde der med korsbåndsskaden, så kan det godt tage noget tid at komme tilbage til den samme topform, ikke? Så Abus-kampen, der kan jeg også huske, der havde jeg også nogle problemer op til, dog ikke i samme grad overhovedet, men det er jo tit sådan nogle ting, der kommer over tid. Altså det er i hvert fald min erfaring med, jeg har flere gange været ude i sådan nogle overtræningsspor, og det kulminerede så der ved Chris Honeycutt-kampen. Men min erfaring er, at det er altid sådan noget, der bliver bygget op over måske næsten et år, eller måske nogle gange mere, hvor man sådan bliver ved med bare at køre i det højeste gear, og efter den næste kamp tilbage i training camp, og blive ved med at træne hårdt hele året rundt, og så til sidst, så siger kroppen, nu kan jeg ikke mere, kammerat, og så kan det være, at så popper dit korsbånd, eller du begynder at få overbelastningsskader, eller i nogle tilfælde kan det være psyken, der bliver påvirket. Du sagde også, du var påvirket med psyken. Hvordan påvirkede det dig sådan helt konkret? Altså, i forhold til det her med stressen? Ja, lige præcis. Altså, hvad det gør ved dig. Altså, det, at du overtræner, hvad gjorde det ved dig i kroppen, og hvad gjorde det ved dig psykisk? Jamen, jeg havde en periode efter Abus-kampen, der jeg trænede op til Abus-kampen, og så gik jeg ind og lavede den kamp, og følte mig egentlig ikke særlig sådan godt tilpas. Jeg følte ikke rigtigt, det var mig, der var i ringen. Og det tror jeg så ansporede mig til igen at ryge tilbage i den her overtræningscyklus. Og så havde Bellator faktisk prøvet at cutte mig. Inden Chris Honeycutt-kampen, så havde Bellator faktisk prøvet at cutte mig. Sendt mig en release-form. Og så havde min far så sagt til mig, jamen, i din kontrakt står der, de kan ikke cutte dig, medmindre du har tabt en kamp. Og min sidste kamp før, det havde jeg vundet. Så vi endte faktisk med at hive fat i en advokat og måtte sige til dem, prøv at høre, I kan ikke cutte mig. Og så sagde de, nå okay, fint nok. Og så virkede det, som om de sådan bare holdt mig lidt hen og sagde, ja, vi kommer med en kamp. Og så gik jeg i 8 måneder og var nærmest i training camp og bare ventede på, at okay, nu skal jeg have mit comeback. Og jeg tænkte bare, jeg skal komme tilbage i bedre form end nogensinde. Men som et pitbull i snor nærmest. Ja, som en pitbull i snor, men at være i training camp i 8 måneder, altså 2 måneder, der er du allerede ved at være flad efter de 2 måneder, og der kan du mærke, okay, nu skal jeg til at kæmpe, og så skal jeg have en pause bagefter, ikke? Men jeg kørte måske i et eller andet, hvor 10 måneder, hvor jeg bare kørte og grindede, og nogle uger, der havde jeg faktisk noget 17 træningspas, så nogle dage havde jeg 4 små træningspas, så det var alt for meget. Og alt hvad jeg lavede omkring... Altså hele min hverdag, det var ikke kun ud over de her 4 træningspas, så havde jeg også små ting, der havde med kampsport at gøre, som jeg skulle lave, når jeg var derhjemme. Små teknikker og visualiseringsøvelser og meditere og alt muligt. Og det blev jo simpelthen bare faktisk et stress, selvom det var meningen, det var noget, der skulle afstresse mig. Ikke? Og du fik svedtur om natten, siger du? Ja, så begyndte jeg på et tidspunkt op til kampen der, mod Chris Honeycutt. Også lidt før havde jeg fået tilbudt nogle kampe, blandt andet mod Jack Hermansson, som på daværende tidspunkt var Cage Warriors middleweight champ. Og hver gang jeg så fik at vide, at jeg skulle
have en kamp, og der ligesom kom et øget pres, så kunne jeg mærke sådan, så fik jeg vildt hjertebanken, og jeg begyndte at, ligesom du siger, vågne om natten med sved på hele halsen, og mit hjerte hamrede derudad, og jeg tænkte bare sådan, fordi jeg har aldrig nogensinde oplevet noget i den dur, så jeg tænkte bare, du ved, jeg måske bare sovet lidt dårligt, eller sådan. Jeg tænkte, det er nok ikke noget, og så blev jeg bare ligesom ved med at køre i samme rille, og så blev det ved med sådan at komme lidt igen, sådan en gang imellem, men det var ikke sådan hver dag. Og så efter Chris Honeycutt-kampen, jeg tror simpelthen, at der, jeg var i forvejen kørt så langt ud, så der jeg så gik ind og tog den kamp, som jeg på ingen måde havde lyst til, og på ingen måde var klar til, og så samtidig tabte og blev cuttet fra Bellator. Så efter det, hver gang jeg nærmede mig noget med kampsport eller træning på nogen måde, så fik jeg altså simpelthen sådan nogle psykiske og fysiske reaktioner, hvor jeg kunne få hjertebanken, svimmelhed, alle mulige ting. Og det har simpelthen taget mig, i starten vidste jeg jo slet ikke, hvad jeg skulle gøre, men det har taget mig måske helt frem til nu faktisk at komme ud af det, fordi på grund af, at jeg ikke fangede det i opløbet, så kørte jeg i det i så lang tid, så det virkelig blev kørt ind i mit system, hvis det giver mening. Mm-hmm. Så det har, okay. Så det har taget lang tid, det har taget måske, det har måske taget lige så lang tid at køre det ud af dit system, som du måske har taget at køre det ind i dit system. Ja, man kan sige, hvis jeg havde haft hvis jeg havde haft den rette hjælp, og havde været villig til at træde, hvad skal man sige, ud af min karriere, dengang det først begyndte at komme, så kunne jeg formentlig have været kommet ud af det på et år, eller et halvt år, eller et eller andet. Yeah. Men jeg kørte måske i den der rille, efter min egen karriere stoppede, altså efter Chris Honeycutt-kampen, der kørte jeg måske halvandet år, eller to år, hvor jeg blev ved med ligesom at prøve at køre i samme rille, og stadig blev ved med at træne to gange om dagen, selvom jeg fik det dårligt af det, fordi jeg simpelthen ikke kunne slippe det. Er det så det, der har holdt dig ud i de fire år, eller har der også været nogle andre ting? Ja, så har der så også været specielt noget med min nakke. Jeg har både haft problemer med min højre skulder, min nakke og mit venstre knæ. Men nakkeskaden er helt sikkert det værste. Og det har været meget svært for mig også at finde ud af, hvor meget var stress, hvor meget var måske noget hjernerystelse, måske noget nakkeskade, fordi de tre ting kan alle sammen give sig noget svimmelhed, hjertebanken, altså nogle ting der. Ja, fordi jeg kan huske, da jeg mødte op til Mads Bernels kamp i Liverpool, hvor han skulle kæmpe imod Arnold Allen for et par år siden, er det nu her, der snakkede du om, at det også var fordi, på grund af nogle hjernerystelser, er det ikke sandt? Jo, det var jo det, som har været så svært for mig at finde ud af, kommer de her symptomer, jeg har fra min nakke, kommer det fra mit hoved, eller kommer det fra noget psykisk? Set i bagspejlet tror jeg, at jeg helt sikkert har haft nogle nakkeproblemer, men jeg tror også, at mange af symptomerne har været stressrelateret. Jeg tror faktisk ikke, det har været så meget hjernerystelser. Du snakkede om det lidt tidligere, men hvor er du så henne lige nu her? Hvad hælder du mest til? Tror du nogensinde vil komme ind i buret igen, eller tror du mest, du hælder til, at du fortsætter livsstilen som personlig træner? Jamen altså, som jeg siger, på mange måder har jeg accepteret, at jeg måske aldrig kan bestige det bjerg igen, fordi for mig er det blevet et stort bjerg at bestige, fordi jeg har haft så mange komplikationer i forbindelse med det. Men jeg vil sige, at jeg er der tættere på end nogensinde. Altså, jeg har det godt, og jeg kan mange ting, og jeg er begyndt at træne igen, og nu har jeg lige været nede. Tættere på end nogensinde på at fortsætte eller stoppe? På at fortsætte. Okay. Fordi jeg har egentlig lagt det fra mig faktisk, og så nu her for nylig har jeg som lidt tænkt, du ved, måske skulle jeg prøve at komme lidt i gang med at træne igen, og så se hvad der sker, fordi jeg tror faktisk, at jeg er tættere på, end jeg lige selv tror. Jeg har også trænet noget grappling, og trænet noget boksesparring. Hvordan reagerer kroppen på det, når du for eksempel grappler, eller får slag til hovedet? Jamen i starten var der jo meget, fordi jeg har haft så mange negative oplevelser med det dengang, hvor det var værst. Så når jeg gik ind for at gøre det, så fik jeg psykiske reaktioner bagefter. Så kunne jeg for eksempel ikke sove om natten og kunne få hjertebanken og sådan noget. Men så blev jeg ved med at gøre det, og så for eksempel grappling var noget, som jeg fik trænet
Trænede mig til et punkt, hvor det var helt normalt for mig. Stående sparring har jeg ikke lavet med nogen fra klubben, men jeg har lavet det med nogle af mine klienter. Og du træner stadigvæk i Arte Suave, hvis det er, at du skal tilbage? Ja, hvis jeg beslutter mig for at gå tilbage, så vil jeg helt sikkert gå tilbage til Arte Suave. Til kampsportsklubben Arte Suave, okay. Du var jo på et tidspunkt, som jeg også nævnte her i starten, hvad kan man sige, måske det største danske stortalent, og du sagde jo også selv i interview med mig mange gange, og har sagt undervejs, du var her for at blive verdens bedste. Mm-hmm. Hvordan har det været for dig sådan at gå igennem den her lange periode, hvor du måske skal nå frem til den erkendelse, at du ikke kan udleve din drøm, som du gerne ville. Hvordan har det været for dig rent psykisk? Hvordan har du taklet det? Jamen, det har været meget svært. Det var en kæmpe, ikke alene var jeg kørt ud med stress og sådan nogle ting, og havde mine fysiske skader, men man mister også sin identitet. Så det har også været en form for, at man måtte finde ind til, hvem var man uden kampsport, og hvad for en værdi havde man uden det, ikke? Fordi jeg havde nok i virkeligheden på mange måder set i bakspejlet et usundt forhold til kampsport, fordi det var det eneste, jeg havde, og jeg havde glemt alle de ting, der var udenom kampsporten, som også er vigtige. Og det er måske blandt andet noget af det, som jeg har, for eksempel når jeg træner Mads Bernel, så vi snakker meget om det, at huske også, og, altså kvæg min egen fejl, har jeg sagt til ham, husk også at, du ved, drikke en øl nogle gange med en ven, og hygge dig lidt at være et menneske, fordi det er også en del af at være en stærk fighter, ikke? Mm-hmm. Og der tror jeg i virkeligheden, at jeg havde misforstået det på mange måder, ikke? Så det har også været en stor læreproces. Det har lært mig meget, som jeg kan give videre til andre. Så er spørgsmålet, om jeg når selv at få gavn af de lærdomme, jeg har fået, ikke? Jeg læste en artikel i Vice om dig, en hel artikelserie faktisk, med tre forskellige dele, hvor de på et tidspunkt skriver, at du rent faktisk på grund af de her ting, du har oplevet med hjernerystelse og stress og den måde, den uro, som din krop har mærket, at du på et tidspunkt rent faktisk overvejede, står der, at slå dig selv ihjel. Altså, havde du sådan seriøse overvejelser omkring selvmord? Ja, jeg havde en lang periode, hvor jeg måske på, det er svært for mig at huske helt præcis, men på et halvt år til et år, hvor jeg kun sov sådan noget 2-3 timer om natten, hver nat. Fordi jeg havde hele tiden så meget angst og hjertebanken og sådan nogle ting. Og når du ikke kan sove om natten, så begynder du også, for eksempel, altså så begynder din hjerne ikke at fungere ordentligt. Så jeg havde svært ved at huske folks navne, jeg havde svært ved at passe mit arbejde, jeg kunne ikke tage mig sammen til at lave nogle ting. Så som jeg ser det, har jeg måske været igennem en form for depression, og der var mange gange, hvor jeg havde så meget angst eller så meget søvnproblemer. Så jeg tænkte, jamen jeg har ikke lyst til at være her, fordi det er ulideligt at være i, ikke? Så det er jo som jeg ser det, hjernens måde at ligesom prøve at sige, det her er for svært for mig at holde ud, hvordan, så søger hjernen efter en udvej, ikke? Så det var ikke sådan, at jeg sad med og tænkte, hvordan skal jeg gøre det, hvor skal jeg slå mig selv ihjel, men min hjerne blev ved med at komme med tanker om, måske skulle du forlade det her, måske skulle du forlade det her, fordi det var så svært for mig at være i, ikke? Og det er jo selvfølgelig også noget, når man går igennem det og kommer ud på den anden side, så tager man også et eller andet med sig. Fordi at når man har været der, så bliver man også på en eller anden måde lidt mere ydmyg. Lidt mere sådan, man finder ud af, at jeg troede jo bare hele mit liv, at jeg var bare en supermand, og der var ikke noget, der kunne knække mig, og jeg kunne bare træne så hårdt jeg ville, og stille hvem som helst foran mig, så skal jeg nok rive ham fra hinanden. Men så fandt jeg ud af, at min største fjende måske i mange henseender var mig selv. Og at den person, der kunne knække mig selv, det var mig selv, ikke? Så det er selvfølgelig også en stor lærdom, man tager med sig der. Sådan er det jo nok for de fleste. Hvad hjalp dig til at komme videre, altså fra at du rent faktisk tænker i de her tanker jævnligt, og måske at tage livet af dig selv, til at du kommer over på den anden side, som jeg tænker, du er nu her? Jamen,
jeg har gjort mange forskellige ting igennem. Det har jo været en lang periode og en lang kamp, og jeg har ikke altid haft den hjælp, jeg havde brug for, men jeg har blandt andet, altså jeg har lavet sådan nogle lidt freaky ting, så som at drikke ayahuasca for eksempel. Hvad er det? Ayahuasca, det er sådan en psykedelisk junglebryg, som giver dig sådan en stor introspektion i dit eget sind. Jeg har også taget nogle svampeture, ligesom Dan Hardy og sådan nogle Joe Rogan og sådan noget har gjort. Det har hjulpet mig. Altså tage stofferne, der hedder svampe? Ja. Stoffet, okay. Simpelthen, altså det er jo ikke et stof, det er jo en plante, kan man sige, ikke? Okay. Men det som der, når det så er sagt, det er bare for at sige, at jeg har prøvet mange forskellige ting, siddet og mediteret og alt muligt. Men har du også lavet nogle personer? Faktisk... Undskyld. Ja, men det er et godt spørgsmål. Det er jo præcis det, jeg vil sige. Jeg endte med at møde, eller faktisk en gammel ven, som hed Thomas. Thomas Hansen. Han hev fat i mig en dag, fordi han godt kunne se, tror jeg, at jeg havde lidt mærkeligt op i træningscenteret og sagde, hvad er det okay? Og sådan noget. Og så fortalte jeg ham kort, ja, men jeg har det sgu mærkeligt og sådan noget. Og så sagde han, nå, skal vi ikke prøve at snakke sammen? Jeg er uddannet terapeut, og jeg vil gerne prøve at hjælpe dig. Jeg havde egentlig prøvet at gå hos nogle terapeuter, hvor jeg ikke rigtig synes, det hjalp. Men han hjalp mig med at forstå, hvad det var, der ligesom, hvad det var, jeg egentlig døjede med. Og tvang mig lidt til at gå tilbage til dragen, eller hvad man skal sige. At i virkeligheden så... Problemet var, at jeg havde prøvet så mange gange at gøre de her ting, så jeg til sidst var begyndt at undgå det fuldstændig. Og det gør jo bare, at problemet bliver endnu større, fordi at bygger man det op til noget stort i sit hoved. Men han hjalp mig til stille og roligt at gå tilbage og begynde at gøre ting igen. Og så altså de ting, ligesom, som du var vant til at træne kampsport, og ja, alle de ting, som du var lidt bange for, at vi får dig ud i samme situation igen. Ja, præcis. Præcis. Der var mange forskellige ting. Jeg har opbygget mange mentale ar omkring alt muligt. Også ting, der ikke har med sport at gøre. Om bare at skulle, du ved, være på arbejde i mere end 2 timer. Det var nærmest en udfordring for mig. Du arbejder ikke som tømrer længere? Nej, jeg havde faktisk en overvejelse om at gå tilbage og være tømrer på et tidspunkt. Fordi det er egentlig et meget afslappende, stille og roligt arbejde. Når du sidder og kigger på de danske MMA-fighter, nu kan jeg sige, at siden 2016 er MMA jo eksploderet endnu mere, i hvert fald herhjemme med Conor McGregor og Marco Madsen og al den opmærksomhed, UFC har også været forbi. Når du sidder og kigger på, at den rent faktisk har fået lidt mere mainstream attention, og du ser en Demir Hartovic, en Nicolas Dalby, en Marco Madsen, sidder du så og tænker, ah, gid det var mig? Altså, jeg havde der nogle perioder... Også da der var UFC i København, og så sidder man og kigger, og så ser man Marco og Dalby i buret, og så sidder man og tænker, damn, du ved, måske skulle jeg gå tilbage, fordi man sidder og tænker, jeg kunne sgu også godt være der, ikke? Og det er jo også, som du siger, blevet meget mere mainstream, og der er også, jeg tror også, det er blevet nemmere for en dansker at komme i UFC, måske på grund af tv-streaming og sådan noget, eller altså på grund af, at det bliver tv-transmitteret her, ikke? Så der er flere muligheder for danske fighter, og det gør det da også lidt mere appellerende at gå tilbage til. Hvis vi nu kigger fremad og siger, at vi har resten af 2020, der er selvfølgelig lige det her med corona, som lige forhåbentlig skal overstå snart, det er jo ikke en lille situation. Men hvad tror du er chancerne for, at du kommer til at kæmpe igen i 2020? Det er svært at sige. Hvad er chancerne? Jamen for mig, jeg tror, jeg har meget sådan lært, at med det her, der skal jeg bare gå til det, og så se, hvad der sker. Så for mig, så er det sådan, jamen det kan være, at jeg slet ikke ender med at kæmpe. Det kan også være, at jeg går tilbage og begynder at træne, og kan mærke, nå, det er sgu fedt, det går sgu godt det her. Og så kan det være, at jeg går ind og kæmper. Og så kan det være, at jeg går ind og kæmper og tænker, det gider jeg sgu egentlig ikke. Det kan også være, at jeg bare kan mærke, at jeg ikke er der længere. Det kan også være, at jeg går ind og kæmper og siger, wow, det var fedt. Det gik godt.
lad os tage det næste skridt. Så for mig, jeg ser ikke så langt ud i fremtiden lige nu. For mig, der er det bare, nu skal jeg igennem den her første del af det her stamcelleforløb, jeg er i. Og så vil jeg prøve stille og roligt at gå i gang med at træne. Og hvis jeg kan vende tilbage til træning og kan mærke, når jeg kan sgu træne uden de store gener, og jeg føler, at jeg kan stadig være med, så vil jeg begynde at kigge på, om jeg skal kæmpe. Det er så fint. Mikkel, jeg siger tusind tak for din tid. Tusind tak, fordi du gad at dele, hvad kan man sige, din historie med os. Især omkring de svære situationer, som du også snakkede om, at du har været igennem en depression, og endda har haft selvmordstanker på et tidspunkt. Vi håber, jeg håber i hvert fald, at vi kommer til at se dig, men kun, hvis det er det rigtige for dig, fordi man skal altså være fuldstændig rask, både i krop og psyke, hvis det er, man skal ind i buret igen. Først og fremmest håber jeg bare på, at du har det godt, og du kommer til at have det godt, både med, hvordan du har det, men også med den coronasituation, som foregår ude i landet lige nu her. Så tusind tak for det, Mikkel. Tusind tak, og i lige måde. Alt det bedste, tak fordi jeg måtte være med. Det var Mikkel Paolo, som vi lige hørte fra, en dansk MMA-fighter, og faktisk også en rigtig flink fyr uden for buret. Når det så er sagt, så skal vi i gang med hovedet på bloggen, hvor I har sendt mig jeres spørgsmål via Facebook og Twitter, som jeg skal forsøge at svare på lige nu her. Så lad os bare gå i gang med dem lige på og hårdt, havde jeg sagt. Niels Bak Storgård, i øvrigt en fremragende jiu-jitsu-kæmper, spørger, kommer der en Conor McGregor versus Nate Diaz tredje kamp? Ja, det tror jeg, fordi det er en kæmpe pengekamp, men også fordi de to fighter er matchet fremragende op mod hinanden. Når det så er sagt, så tror jeg ikke, det bliver Conor McGregors næste kamp. Den tror jeg bliver enten imod Justin Gaethje eller mod vinderen af UFC's letvægtstitel, hvor Conor Khabib, Nurmagomedov kæmper imod Tony Ferguson. Lad os gå videre til spørgsmål nummer 2. Det er Kenneth Nielsen, som spørger, er UFC fortsat en mulighed for Damir Hatovic, altså den danske UFC-fighter, hans seneste nederlag samt alder taget i betragtning? Ja, det er stadigvæk en mulighed. Spørgsmålet er bare, om UFC vælger at bruge den mulighed. Damir er, som du selv skriver, 33 år gammel og har tabt sine seneste 2 kampe og er 3 og 4 i UFC, så oddsen er ikke imod ham. Sportsligt leverer han ikke lige i øjeblikket. Kommercielt så sælger han ikke de store billetter internationalt, så UFC kunne cutte ham. Vi har bare set, at de nogle gange har givet fighterne en ekstra chance. Spørgsmålet er, om de gør det lige nu her, det får vi at se. Spørgsmål nummer 3 kommer fra Peter Andreas Børlum. Han spørger, er 12-6-reglen noget, som bør afskaffes hurtigst muligt? Og han mener, at 12-6, altså at give albuer lige ned, altså i en lodret streg, bum, lige ned på hovedet eller andre steder i kroppen. Er det noget, som bør afskaffes? Peter, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke talt med nogle eksperter på området, og jeg gider ikke sætte mit lid til Joe Rogan, som jeg ved er en stor fortaler for, at det bør afskaffes. Jeg har hørt nogen, som taler for, og nogen, som taler imod, men jeg har ikke rigtig hørt nogen eksperter sige noget på det her område. Så jeg vil faktisk sige nej lige nu, som det er, I hører, indtil jeg har talt med nogen. Godt, sidste spørgsmål, også fra Peter Andreas Børlum, spørger, er det dårligt for kampens seværdighed, hvis Khabib versus Ferguson gennemføres i et lille lokale uden tilskuere? Svaret på det er naturligvis ja for helvede. Først og fremmest skal kampen overhovedet ikke finde sted på grund af sundhedsmyndighedernes anbefalinger om at blive væk fra hinanden, social distance. Når det så er sagt, så vil jeg da ikke se den kamp, jeg måske har set, den kamp, som er den kamp, jeg har set mest frem til overhovedet, foregå i et lille lokale uden tilskuere, uden show, uden råben, uden skrigen, uden stemning, uden noget som helst, hvor det bare ser ud, som om de kæmper hernede i vores lokale grappling lab. Det gider jeg da ikke at se. Lad os vente med kampen 2-3-4 måneder, så skal vi nok få den at se. Der er ikke noget forbandelse over det. Vi skal nok få kampen at se. Tålmodighed. Endnu mere tålmodighed, venner. Det var ikke mere. Det var alt. Hoved på bloggen. Tusind tak, fordi I så med. Esan Fejser takker af for i dag. Her helt alene, men prøv her. Jeg skal nok klare det. No problemo, siger vi bare. Tak til Mikkel Paolo, fordi han gad at deltage. I næste uge sender vi igen. Jeg ved ikke hvordan, jeg ved ikke hvorledes, men jeg ved, at jeg kommer til at sidde her. Jeg ved, at jeg kommer til at sende noget til jer. Tusind tak, fordi I så med. Subscribe på YouTube, Stitcher, iTunes, Spotify, en bedømmelse. Og så ellers bare spred ordet, mine venner. Til sidst er der ikke mere at sige end husk, hvis alle sammen kan lide dig, så gør du nok ikke den store forskel alligevel. Vi ses i næste uge.